går lige en tur over i skoven. Jeg husker at være hjemme inden spisetid. Okay, det skal jeg nok. Okay, Nu skal du høre her. Nu skriver du brev til din far, og der står, at vi skal have 5 millioner i dusør for dig. Hej, er det politiet, jeg snakker med? Ja, godt, det var det her, jeg har fat i. Så min søn er lige blevet bortført. Så jeg tænkte, at vi lige kunne at kigge forbi på Søndergade 5. Så kunne vi lige se lidt nærmere på sagen. Ja, vi ses lige om lidt. Hej. Har du tilkaldt politiet? Ja. Okay, må vi komme ind? Se på sagen. Godt. Det må jeg rigtig gerne. Jeg siger bare, at vi tager en dum, så kan vi snakke om det her. Det var mig, der snakkede med i telefonen, og vi er meget ked af, at din søn er blevet kidnappet, så vi vil gerne hjælpe med at finde ham. Ja, jamen i går, hvis jeg lige starter fra en ende af, så i går så var han ude at gå en tur. Gik ind i skoven, siden har jeg ikke hørt fra ham. Ja. Så har jeg fået det her brev her. Læs det lige højt, så vi lige. Rigtig dårligt. Hej far, jeg bliver fanget, men har det godt. Så giv dem 5 millioner i løsesum, hvis du vil se mig igen. Hvor gammel var han, siger du? 8. Hvis du kan vise os, hvor den der skov er, hvor han plejer at lege henne, så kan mig og min lærling gå ud og kigge efter nogle spor, hvis det er så. Ja, det er en god idé. Og så skal vi gøre, hvor han går ud og gør. Hvor er han plejer at lege henne? Han plejer at gå tur her igennem skoven hele vejen før. Bare følge stigen. Han plejer ikke ud i skoven. Det er på grænse. Så det er her omkring, du så? Ja, det er jo godt tænke. Sagde han, det var i skoven, stod der? Ja. Her. Hvad stod der? Det kan godt blive han. Høj. Er det hans sko? Ja, det er klokken 38. Det skal nok være han. Tag dem op. Okay. Jeg tror, vi må have nogle hunde til at få stedet bedre. God idé. Det snakkede de også om på politiskolen, man kunne. Ja. Må jeg låne skoen? Ja. Ja, dygtig. Jeg på. Jeg tror måske godt, det kunne have en. Hvad laver du? Ikke noget.
lang tid at være her.